røg af på et dumt tidspunkt. Jeg røg af, fordi jeg kom op og slog. Så røg op i luft. Ja. Og så landede jeg forkert på den igen. Ja, nemlig. Røg så bare frem på den. Ja. Jeg fik dig rystet af. Ja, ja. Vi lige tage en sidste tur, så kan I bytte. Yes. Jo, jeg tror, jeg skal i tur. Ja, jeg tager det en enkelt tur. Ja, gør det.